Jeg hedder Trine Lise Væring, og jeg er sanger. Men i dag så er jeg trylledejsbager. Når jeg siger til folk, at hjemme hos os, der laver vi rigtig meget trylledej, så kan jeg godt se, hvordan de tænker, trylledej, det er der ikke meget rock'n'roll i. Men det vil jeg gerne vise jer, at der er faktisk masser af rock'n'roll i trylledej. Så jeg vil godt starte med at vise jer nogle af de ting, vi har lavet, sådan så I måske gider at kigge videre, og ikke allerede sidder og himler og tænker, trylledej, det er ikke noget for mig. Det her, det er hele vores trylledejssamling, som vi har lavet over de sidste 10 år i vores familie. For eksempel, så har vi lavet et band, og man kan se, at min søn han har lavet en basunengel, da han var måske 6 år. Så har han her for et par år siden, det vil sige, da han var 10, der har han lavet en heavy metal-guitarist, komplet med tatoveringer på vingerne. Min mand, som er jazzmusiker, han har jo lavet en jazzbassist med en lille ølmave. Og så har vi en motherfucker saxofonist med glimmer på vingerne og solbriller, der spiller saxofon. Det gør min mand sjovt nok også. Og jeg har så lavet sådan lidt smart pige, der spiller violin. Og så har jeg lavet selvportræt, komplet med min cremefarvede Telecaster. Det er reelt set kun fantasien, der sætter grænser. Man kan bare give dem en glorie og et par vinger, så er det en julefigur. Det er sjovt at lave ting med børnene, fordi man kan se, at de bliver ældre. For eksempel har min datter lavet den her, da hun var 2,5, og det ligner jo de der tegninger, børn laver af en pindemand. Og den her har hun så lavet, da hun var 8, som er en mavedanserinde. Det er stadigvæk en engel, så den hører stadigvæk til i vores juletema. Den har nemlig både glorie og vinger, som I kan se. Så er den også røde negle. Nøglen til en trylledejssucces, det er faktisk, at man følger en opskrift, og man gør det grundigt. Man skal ikke jamme, fordi så bliver det ikke godt. Og vi ved jo godt alle sammen, at det der med, at det gælder bare om at være med, det er løgn. Det gælder om at vinde, og i trylledej, der gælder det så om at kunne lave nogle flotte figurer. Så for eksempel skal man huske, at man skal blande både god og dårlig mel. Og det er fordi, hvis man bruger alt for meget god økologisk mel, så er der for mange proteiner i melet, og så hæver figurerne. Og man gider jo ikke have sådan en nissefar ud, der ser ud som om, at han har drukket alt for mange fadbamser. Det vil sige, at man skal faktisk have mere billigt mel. Man skal have 5 dl billigt mel til 3 dl god mel. Det er vigtigt. Man skal bruge 3 dl fint salt. Og det skal være fint, for hvis det er groft salt, så bliver figurerne ikke fine og glatte. Så skal man bruge 3 dl varmt vand, og der skal man hælde 2 spiseskefulde madolie i, og det er igen for at gøre dejen blød og lækker. Den må godt være fugtig, men ikke alt for fugtig. Man skal forestille sig, at man skal kunne modellere noget med den jo. Så når man har lavet dejen, æltet den rigtig godt igennem, så skal man putte den ned i en plastikpose og lade den samle sig en times tid. Ikke i køleskabet, for sådan for stiv at arbejde med, men et køligt sted i en plastikpose. Altså en vigtig ting, hvis man skal lave sådan noget med børn, det er jo, at man selv sætter sig ned og laver noget, som man gør sig umage med ved siden af dem. Så de kan se, at de voksne synes også, det er sjovt, og de voksne gør sig også umage med deres egne ting. Jeg har fået 2 assistenter. Det er Oscar, og det er Mercedes. Og de er også trylledejseksperter. Og det vi skal gøre nu, det er, at vi skal lave ham her, og ham laver vi så alle sammen. Det er jo ikke fordi, det her er lige præcis den nissemand, vi er allerstoltest af, men det var den første, vi lavede, og vi tænker, at han er et godt sted at starte. Sådan en dej har en rigtig konsistens, hvis man kan holde sådan en pølse mellem 2 fingre, og den ikke sådan bliver længere. Nå, så laver vi en standardkrop. Først så ruller man. Det er faktisk benene, vi laver, og de skal være i hele kroppens længde, så det har lidt at gøre med, hvor stor en nisse man skal lave. Hvis han nu skal være cirka så stor her, det kan være sådan her, så laver jeg en mave. Og lægger ovenpå her. Hvis nu der havde været en dame, så ville jeg også have lavet et par bryster her og lægge. Man skal selvfølgelig gøre op med sig selv, om man vil have en tyk julemand eller en tynd julemand. Jeg synes, en julemand skal have lidt mave. Så, nu er den lille tyk. Ja. Nu har jeg så trillet 2 pølser til, og det bliver så armene, som jeg så sætter på her. Så er det faktisk en ting, der er godt, som jeg har glemt, og som vi lige skal gøre nu, det er, at man lægger simpelthen sin figur op på et stykke bagepapir med det samme. For så er man sikker på, at når man løfter ham til sidst over på bagepladen, så bliver han ikke ødelagt. Så er der et vigtigt trick. Det er sådan nogle hoveder, de har det med at falde af. Så vi skal alle sammen faktisk bruge en tændstik til at sætte hovedet fast på kroppen. Sådan her. Så har vi sådan set vores grundkrop, og han kan blive til alt fra en heavy metal-guitarist til en julenisse. Nu er det så julenissen, vi kører. Nu skal vi så give ham tøj på, ham nissemanden her. Og der skal vi bruge en kagerulle. Og så skal man rulle det her ret fladt.
Og så er det, at havde man været dameskrædder, så havde det faktisk været praktisk. Det er heldigvis en lidt nemmere under syg, kan man sige. Sådan her. 5 gram bark på. Lang julemandskåbe. Så kan man jo så give ham et bælte også, Oscar. Yep. Så vi giver ham sådan en lille spænde på her, ikke? Så kan man eventuelt lave prikker. Der hvor der har været huller i bæltet, ikke? Så ser det mere realistisk ud. Nu er vi så ved at lave pelskanter, så man rigtig kan se, at det er en nissemand, vi er i gang med. Der er jo ikke noget ved en kåbe, der ikke har pelskanter. Så skal du bare sætte den på jakken. Jeg skal bare lige lave en halv der om. Sådan der. Så kan man rigtig se, hvor meget pels han har, ham julemanden. Så skal han jo også have en lille nissehue på. Et trekantet stykke dej. Så kan man forme den, som man synes. Så skal han vel også have skæg, som en julemand. For hvad er julemanden uden skæg? Det bruger man så en hvidløgspræst til. Og hvis man synes, at skæg er lidt for langt, så kan man jo trimme det lidt. Hænder er rigtig svære at lave. Så derfor så vil jeg foreslå, at man starter med at lave luffer. Det kan også blive rigtig godt. Sådan der. Så er vi alle sammen ret overbevist om, at det her det er en luffe. Så er der også fødderne, ikke? Jeg har lavet støvler her en gang for mange år siden. Vi har også eksempler på damer med høje hæle i vores kor, men det er faktisk mere besværligt. Og julenisser går vi i alle fald ikke i stilethæle. Denne her nisse, den er så mere eller mindre færdig, vil jeg sige. Så mangler der én ting, og det er vigtigt, det er, at den skal have nogle kramper i skuldrene, så man kan hænge dem op. Og så jager man den bare ind i skuldrene. En her. Og en i den anden side. Så er vores 3 nisser kommet ud af ovnen, og de har været derinde i faktisk 4 timer, fordi de har sådan nogle tykke maver. I kan se mors nisse og Oscars nisse og Mercedes nisse, og de er ikke hævet til ugenkendelighed, fordi vi faktisk blandede god og dårlig mel, altså mel med højt proteinindhold og mel med lavt proteinindhold, så de har holdt fasonen. Nu skal de bare lakeres med terpentinbaseret lak, og så skal de males. Trylledej, det er også for dig.